Ikke skrige. Og lave de pandekager, så bliver der sagt. Skynd dig ned og lav dit, bliver der sagt. Ja, skynd dig ned og lav dit pandekager, bliver der sagt. Det er ikke nemt helt langt her, så kan det være, at han står op. Ja. Jeg er træt. Er du træt? Men Så læg dig med. det er allerede morgen. Vi er nødt til at spise pandekager. Nu skal jeg spise pandekager. Jeg er vågen. Nej, du ligger dernede. Ja, men jeg er vågen. Jamen, så med din rejse.